Du taler med Simon. Ja. Ja, jeg ringede til jer for en uge siden. Jeg snakkede med en, der hed Michael, tror jeg. Michael? Ja. Nej, det kan ikke passe, for der arbejder ikke nogen Michael her. Hvem har jeg ringet til? Du har ringet til Sjæl i Humlebæk. Hvad siger du? Til Sjæl i Humlebæk? Nå, men så kan det godt ske, at navnet var forkert. Men jeg ringede angående, jeg havde tabt min punkt. Ja. Og I lovede at ringe tilbage, hvis I havde fundet den, og så kunne jeg se, at I havde ringet til mig 3 gange. På 49 19 06 48, altså jeres nummer. Ja. Og så tænkte jeg så lige ringe tilbage. Ja. Og høre, om I har set min punkt. 17 kroner. Det lå cirka 800 kroner i den. Ja, så. Kan du lige hænge på i 2 sekunder, fordi så render jeg lige ind på kontoret. Ja, men heller ikke længere, for jeg er faktisk travlt. Nå, fordi jeg skal lige ind og kigge på kontoret, så, om der ligger en punkt derinde. Ja, jeg gør lige det. Okay. Skynd dig. Jeg skal også nå noget andet i dag, jeg er ikke hele dagen. Der er desværre ikke noget hernede af, hvad jeg kan se. Jeg håber eddermame, at I vil tage pis på mig. Det gør jeg ikke. Jeg er kun seriøs. Prøv at høre. Ja, altså, I ringede til mig igen, ikke? Hvad siger du? I ringede tilbage til mig igen efter 3 dage. Og jeg blev sendt ud for at køre, eller jeg blev sendt ud for at køre ned og handle ned ved jer. Ja. Og der tabte jeg min punkt, og så kunne jeg se, at I havde ringet tilbage. Og da jeg så ringede tilbage igen, der var der en eller anden, der tog. Jeg kan ikke lige huske, om det var Michael, eller hvad navnet var. Men nu gætter jeg bare lidt Michael. Jeg har ikke nogen, der hedder Michael hernede, og nej, ikke nogen punkt. Men hør lige. Den eneste punkt, jeg har liggende, det er på en, der hedder Amin, og det tror jeg ikke på er dig, eller hvad? Nej, det er ikke mig. Men problemet er bare ikke, jeg har fået 800 kroner af min mor, som jeg skulle ned og handle slik for. Ja. Altså, jeg skulle selvfølgelig også bare lige have 2 liter mælk, men så slik. Vi skulle jo lige have til weekenden, du ved. Men det blev der ligesom ikke noget af, jo. Nej. Men kunne du måske være som, om du har stjålet den? Jeg har for at være helt ærlig, jeg har slet ikke set den hernede, og jeg var på arbejde. Jamen, altså ikke om du har stjålet, men måske din kollega, altså nu kender jeg dem jo ikke. Nej, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg var hernede i onsdags, og der lå heller ikke nogen punkt hernede. Arbejder der udlændinge hjemme ved dig, eller nede ved jer? Nej, det gør der ikke. Du må lige undskylde musikken, det er lige nogen i huset, der synes, det er sjovt. Ja, men jeg har ikke nogen indvandrere ansat hernede, nej. Nej, men altså, I ringer og siger til mig, at jeg har fundet en punkt, men så kan det jo bare ikke forsvinde på den måde. Nej, men... Igen jo, vel? Nej, men... Jeg må være der svar skyldig. Jeg har ingen punkt liggende ud over den, der til en, der hedder Amin, og det går jeg ikke ud fra af dig. Jamen altså, vil I betale med 800 kroner, hvis jeg kommer derned? Altså, det kan jeg ikke tage ansvar for. I ringer jo og siger, at jeg har fundet mit punkt, og når jeg så ringer tilbage igen, fordi jeg sagde, at jeg var på ferie på det tidspunkt, ude i den anden ende af Danmark, ikke? Ja. Og så når jeg ringer igen, så har I den ikke. Så der må jo være en form for erstatning, for der var jo ligesom 800 kroner, og så mit dankort. Jeg skal ikke kunne sige, som jeg siger til dig, jeg var på arbejde her i onsdags, og der lå ikke nogen punkt her. Nå, jeg mener, det var tirsdag, der blev ringet. Okay, men jeg har været her onsdag aften fra 18:23, og der lå ingen punkter, og der ligger ikke noget inde på kontoret, kan jeg fortælle dig. Jamen, så hvad der er sket med den, det kan jeg ikke give dig noget svar på. Kunne det måske gøre sådan, at I måske vil erstatte mine penge, fordi I havde jo ligesom fundet den, og så... Det kan jeg ikke give dig svar på. Men du må give mig ret i, I finder noget, og så har I den i jeres varetægt. Altså, jeg siger ikke, at det er 100% jeres ansvar, men når I finder når I finder en fortabt genstand, så er det jeres varetægt og jeres ansvar. Prøv at høre her, jeg kender ikke til den sag, det drejer sig om, og jeg ved ikke, hvad, altså i realiteten, jeg er ny i det her, og så vil jeg sige, at det kan være noget, du finder på over for mig. Det skal jeg ikke kunne sige. Men giver du så måske lige skaffe mig en, som ved noget om det her?
Kan du ikke give mig et nummer, som jeg kan ringe på? Mit nummer? Ja. Så Jo, kan jeg lige 2 sekunder, så skal jeg lige finde det. Det er fordi, jeg er ikke så... Det kan jeg ringe tilbage til dig. Jeg tænker nemlig ikke så godt. Nej. Eller jeg kan det ikke i hovedet, hedder det. Okay, 36 17. Ja. 36 17 59 57. 59, 57. Ja, Yes. Jamen, jeg ringer tilbage til dig. det lyder godt. Okay. Undskyld. Hallo? Ja. Det er 50 til sidst. 50 til sidst, ikke 57. Nej, jeg læste lige forkert. 50 til sidst. Super. Jeg ringer tilbage. Godt, hej. Godt, hej.